Hej, jeg er Claude fra Wilderness Skills. Velkommen til min kanal, hvor jeg denne gang vil fortælle om den her lille adapter fra Source Tactical Gear. Universal Tube Adapter, eller UTA, fra Source Tactical Gear, den vejer kun 17 gram. Størrelsen på den det er 40 mm i diameter, og så ca. 60 mm i højden. Den kan både strækkes lidt, og så kan den også komprimeres en anelse, men ca. 60 mm i højden. Den er fremstillet af antibakteriel polypropylen, og den er sådan lidt gummiagtig. Prøv at se den lidt tættere på her. Adapteren her den har en åbning heroppe i toppen, hvor man enten kan sætte en vandflaske nedover, eller man kan sætte adapteren op på en vandhane, og på den her måde få vandet til at løbe igennem. Nede i bunden her, der har vi det, der hedder QMT, Quick Mate Technology, hvor man så kan sætte bunden på slangen af en vandblære fra Source Tactical Gear. Så er der sådan en lille ventil her, som sørger for, at der kommer noget luft ind i selve adapteren her, således at vandet det kan flyde frit. Og det er faktisk det, den består af. Super nemt og simpelt. Men lad os prøve at se adapteren her i funktion. Jeg har en drikkeblære her. Det er Kangaroo 1 liter, også fra Source Tactical Gear. Og så har jeg en sådan 1,5 liters vandflaske her. Om man bruger en 1,5 liters, eller man bruger flere halve liters, det betyder ikke så meget. Det, der er forholdsvis vigtigt, det er bare, at selve halsen her, den passer til adapteren her. De fleste almindelige drikkeflasker, de passer til. Så jeg tager simpelthen bare og monterer adapteren oven på vandflasken. Sørg for, at den sidder fast. Så tager jeg fra slangen her ned til mit drikkesystem, der fjerner jeg lige selve drikkeventilen. Og så er det bare at påmontere slangen på adapteren. Og så vender jeg simpelthen bare flasken på hovedet. Det, der så er vigtigt her, det er, at man holder flasken højere end selve modtageren, så lidt vandet kan løbe ned. Og så den her lille ventil herinde, den sørger så for, at der kommer lidt luft ind i flasken, så der ikke kommer undertryk. Og så løber vandet bare frit ned igennem. Og fylde en liter i den her Kangaroo, det tager under et minut. Det tager vel omkring en 35-40 sekunder. 1,5 liter, der har målt til under et minut, omkring 50 sekunder. Så det går forholdsvis hurtigt. Og nu kan du se, hvordan den bliver fyldt op. Når så der ikke er plads til mere vand i, så kan du se, så stopper den med at fylde. Ganske, ganske smart. Og så er det simpelthen bare at tage vandflasken af. Bytte adapteren ud med ventilen. Sådan. Og så er man klar til at drikke. Super nemt og elegant. Mine egne erfaringer med den her UTA, de har i langt overvejende grad været positive. Det eneste negative, jeg har haft med den, det er, at et par enkelte gange har oplevet, at den er hoppet af i flaskehalsen, fordi jeg ikke har sat den ordentligt fast. Men der er det bare lynhurtigt at vende flasken om, så man ikke spilder alt for meget vand, og så derefter reconnecte den og så starte forfra. Ingen problem der ellers. Den anden negative ting, det er, at man bliver mega afhængig af den. Når først man har brugt den nogle gange og finder ud af, hvor nemt det egentlig er,
uanset om man har sin vandblære nede i en rygsæk, eller den sidder måske på en vest eller noget. Så det her med, at man bare skal have adgang til en flaske eller til en vandhane, og så bare sætte den her på, og så der bare fylde op, uden at skulle åbne sin vandblære osv. Det gør bare tingene tusind gange nemmere, og man bliver lynhurtigt afhængig af sådan en lille dims her. Så det skal man virkelig passe på med. Hvis man har det nemt, så skal man købe den her. Hvis man vil have det lidt svært, jamen, så lad være med at købe den. Men det er sådan en fordel at have sådan en her med. Og som sagt, den mejer kun de her 17 gram og fylder ikke særlig meget. Så jeg vil i hvert fald anbefale, at man har den med, og det er ingen problemer i at gøre. Det er en super, super lækker lille gadget, som de har opfundet fra Sorsa. Og den kan jeg sagtens anbefale. Virkelig, virkelig fedt lille stykke grej her. Hvis jeg skal give den en karakter, hvor jeg ser på prisen på en skala fra 0 til 10, hvor 10 er det bedste, jamen, så kunne jeg finde den til omkring 160 kroner på danske hjemmesider. Og det synes jeg, det er en fair pris, så derfor vil jeg give den en 9'er. Skal jeg give den en karakter på kvalitet, der får den også en klar 9'er. Der hvor jeg ser, at der kan blive et problem, det er på den her lille ventil hernede i bunden, som leder luft ind, og så på det her gummi her. Jeg ved ikke, hvor modstandsdygtigt det er for UV-lys, men det må tiden vise, når nu jeg har brugt den ude i naturen noget mere, og udsat den for noget mere lys, for at se, om det her det bliver mørnet. Skal jeg give den en karakter på brugbarhed, så får den en klar 10'er. Den gør lige nøj, hvad den lover, og den gør bare det her med, at du skal fylde din vandblære. Gør det 1000 gange nemmere, end man skal til at pille den op af rygsækken eller af sin vest osv. Super, super nemt at fylde sin vandblære, når man har den her Universal Tube Adapter her. Så ingen problemer med at anbefale den. Har du 160 kroner i overskud, så køb den for guds skyld, og så brug den på dit Source Tactical Gear vandblæresystem. Det var, hvad jeg havde at sige om den her Universal Tube Adapter fra Source Tactical Gear. En lille adapter, så kommer til at følge mig i lang tid fremover. Husk, hvis du vil se mine kommende videoer, at abonnere på min kanal. Tak fordi du kiggede på. Vi ses. Hej.